regler her i Danmark. Nej, hvor er det bare en jungle. Man bliver forvirret konstant, når man prøver på at sætte sig ind i det. Fordi så er der lige B-kørekortet, b B-plus-kørekortet b og B-kørekortet. -E og hvad gælder lige for dig? Og kører du med elbil, jamen så er det jo helt galt, fordi så har du noget med vægten og så videre, du også skal være opmærksom på. Men alt det, det har vi i at gøre dig klogere på i forbindelse med dagens episode af Bilpodcasten. Velkommen til. Mit navn er Jakob og jeg er dagens vært. Dagens episode er indspillet i april måned 2024, så hvis du nu er inde på YouTube eller inde på podcasten og lytter til episoden i dag, så skal du være opmærksom på, at der kan altså være nogle regler, som er blevet ændret i forhold til det tidspunkt, hvor du lytter til den. Så det skal du lige ind og følge op på, hvis det er sådan, at du mener, der er gået for lang tid siden, at vi er udkommet med episoden. Jeg har valgt at dele den her episode op i mindre bidder i et forsøg på at gøre det let og forståeligt for dig, fordi at det lige netop er svært at forstå de her træleregler. Og jeg har også valgt at krydre dem med en lille bitte smule quiz, så jeg glæder mig til at se, om du eventuelt er klogere end jeg er, og så på den måde allerede ved nogle af de her ting, som jeg taler om. Men det finder du ud af her i løbet af episoden. Noget af det første, vi kommer til at snakke om, det er selvfølgelig hastigheden. Hvor hurtigt må du køre, når du kører med en trailer eller en anhænger efter din bil? Så kommer vi også til at snakke lidt om vægten på traileren. Vi kommer til at snakke om størrelsen, både i forhold til længden og bredden. Der er altså nogle ting, du skal være opmærksom på der. Vi kommer også lidt ind på nogle af de her vigtige begreber, der er, vigtige at kende i forbindelse med, at vi snakker om trailere. Det er noget af det første, at jeg vil komme ind på, fordi det giver ligesom god mening i forhold til, hvad vi senere skal igennem her i episoden. Så kommer vi også til at tale om afmærkning af den last, du nu har på traileren, og hvordan og det skal gøres. Og selvfølgelig så skal vi ind og snakke lidt om det her med de her forskellige kørekortregler, som jeg også har nævnt lidt om for der er altså nogle ting der, der virkelig har betydning for dig, hvis du kører elbil, eller hvis du har en tungere bil eller en større trailer, som også er relativt tung. Men som sagt, så er det første, jeg vil snakke om, det er nogle af de her begreber. Og allerede nu, der introducerer jeg lige den første quiz. Spørgsmålet det går på, hvad refererer til at total vægt til i forhold til køretøj og trailer? Er det A, den vægt, at køretøjet kan bære inklusiv passager og last? Er det B, den maksimale tilladte vægt af bilen og traileren uden læs, som er angivet på registreringstesten? Eller er det C, den faktiske vægt af bilen og traileren, når de er blevet vejet? Eller er det D, vægten af bilen, inklusiv fører og benzin, men uden passagerer og last? Det kunne lige tænke over, og så kommer jeg ind på det til sidst i det her segment, eller i det her afsnit af dagens episode. Og nogle af de andre begreber, som vi kommer til at operere med i forbindelse med dagens episode, det er egenvægt. Egen vægt fremgår af registreringsattesten, og, og det er den vægt, at dit køretøj det vejer uden passagerer og last med videre. Så er der faktisk totalvægt eller faktisk vægt. Det er den vægt, som bilen og traileren i virkeligheden vejer, hvis du fik det vejet på en vægt. Og når vi taler om bil og trailer, så er det det man kalder for et vogntog. Det er altså den samlede betegnelse for en bil og trailer, når de er koblet sammen. Køreklar vægt, det er den vægt der fremgår af registreringsattesterne. Og det er typisk vægten af bilen, inklusiv fører og benzin, olie med mere. Og køreklar vægt er typisk 125 kg højere end egenvægten. Fik du tænkt lidt over det her med den tilladte totalvægt? Ellers så kommer svaret her. Det rigtige svar er B. Tilladt totalvægt er bilens og trailerens maksimale tilladte vægt ifølge registreringstesten. Selvom bil og trailer er uden læs, er det fortsat den tilladte totalvægt, at du skal holde øje med i forhold til dit kategori B kørekort, altså dit almindelige kørekortbevis. Og nu har vi fået styr på begreberne. Så vil jeg gerne komme ind på lidt omkring det her med fartgrænser, når du kører med trailer eller anhænger. I byzonen der er det 50 km i timen, maks 80 km i timen, hvis der er en skiltning, der tillader det. Uden for byen så er det max 80 km i timen, når du kører med trailer, medmindre mindre at der er skiltet med en lavere hastighedsbegrænsning. På motorvejen der er det også maks 80 km i timen, igen med mindre der er skiltet med lavere hastigheder, f.eks. ved vejarbejde osv. Så er der nogle trailere, der er for eksempel er tempo 100 godkendt. Her må du maks køre 100 km i timen på motorvej og maks 80 km i timen på landevej eller motortrafikvej. Det skal man lige være opmærksom på, at motortrafikvej, selvom der står 90 km i timen, så er det altså stadigvæk 80 km i timen med en tempo 100 godkendt trailer. Og hvad sker der så, hvis du kører for stærkt? Ja, det har jeg også lavet en lille quiz om. Så nu tager vi lige konsekvenserne af, hvis du kører for eksempel 113 km i timen i en personbil eller varebil med trailer på motorvej, hvor hastighedsbegrænsningen den er 80 km i timen. Så er der fire forskellige ting, at du har mulighed for at vælge imellem. A. Får du en bøde på 1.500 kroner. B. Får du en betinget frakendelse af kørekortet. C. En betinget frakendelse af kørekortet plus et kørselsforbud, hvis kørekortet er mindre end tre år gammel. Eller D. Der er ingen konsekvenser, konsekventer. der er ingen konsekvenser, da hastighedsoverskridelsen er under 40 Og imens du lige tænker lidt over det, så kan jeg fortælle dig, at inde på sikkertrafik.dk, der kan du finde en bødeberegner. Hvis nu uheld er ude, og du kommer til at køre for stærkt, så kan du se, hvad det formentlig kommer til at koste dig. Men for at vende tilbage til vores lille quiz, så kan jeg fortælle dig, at du får en betinget frakendelse af kørekortet, hvis du kører mere end 40% for stærk i en person eller en varebil med trailer. Hvis du kører uden trailer i en bil eller en varevogn, så får du først en betinget frakendelse af kørekortet ved 60% hastighedsoverskridelse. Prøv om du kan følge mig i det her eksempel. Hvis du i en person eller en varebil kører 113 km i timen for hurtigt, det er altså vores quiz, at vi er inde på her, hvor hastighedsbegrænsningen i bilen med trailer er 80 km i timen, så udløser det en betinget frakendelse af kørekortet. Og hvis du har haft kørekortet i mindre end tre år, jamen så får du også et kørselsforbud. Det vil altså sige, at det rigtige svar i vores quiz er C. Hvis nu er du ude, og du er kommet til at køre de her 113 km i timen på motorvej, jamen så kan jeg fortælle dig, at ikke nok med, at du har den her betinget frakendelse af bøden, jamen så får du også en bøde på 3.000 kroner plus 500 kroner til offerfonden. Her har jeg været inde på sikkertrafik.dk og bruge deres bødeberegner. Nu skal vi til at tale lidt om længden på dine trailer. Fordi hvor lang må din trailer og dit vogntog være, når du er ude at køre med den? An... An... En, en, anhænger, til personbil må højst være 12 meter lang inklusiv last. Det samlede vogntog, altså det vil sige bil og trailer, må ikke være længere end 18 meter og 75 cm. Og så står der sådan noget sjovt, der står, at vogntoget og lasten må ikke være til gene eller ulemper for andre i trafikken. For eksempel, hvis bagenden svinger meget ud osv. Og jeg vil da sige, at uanset hvad, når jeg kører rundt med en trailer, så er jeg der til gene for andre i trafikken, fordi jeg kører langsommere end dem, og jeg, altså, jeg... jeg, tager måske lidt større sving for at være sikker på at komme udenom osv. Det kan ikke undgås, at når du kører rundt med en trailer eller en campingvogn, jamen så er man jo til gene for trafikken. Så den regel der, den håndhæver de måske ikke sådan lige i den helt vilde grad. Men man kan så sige, hvis det er sådan, at du er ude og køre med din trailer, og du har en kæmpe last på, så du svinger meget ud, jamen så er du jo til senere og til fare for trafikken, og så vil du altså få en bøde, så det skal du lige tænke lidt over. Vi kommer ind på lidt omkring lasten og hvad du skal gøre, hvis det er sådan, at du har en last, der raver ud over din trailer, og hvor meget der må gøre det lidt senere. Og hvor bred må din trailer så være? Jo, en anhænger, den må maksimalt være 2,55 meter bred, og hvis den rager ud over din bil, altså den er bredere end din bil, så er det maksimalt 70 cm, at den må være bredere end selve bilen. Her skal du igen være opmærksom på, at har du noget lastet på traileren, som er bredere end din trailer, så må det maksimalt rage 35 cm ud over på siden. Og der regner man altså ind til traileren, det vil sige uden reflekser osv., hvad der strider ud på din trailer. Det er helt ind til selve trailerkanten. Det er derfor, du regner det. Hvis traileren eller lasten er bredere end de her 2,55 meter, så må det altså ikke være en almindelig personbil eller varevogn, der trækker den. Og hvordan skal du så afmærke din trailer, hvis du har en last på, som raver ud over til siderne, eller som strider længere bagud i forhold til selve traileren? Så snart at du har en eller anden form for last, som stritter 15 cm ud over siden af din trailer, så skal du have afmærket den sidevejs. Når du har noget, der strider bagud på din trailer, jamen så snart det er over en meter længere end selve traileren, så skal du også afmærke det. Og man ser tit, at folk de får afmærket bagud, men de glemmer altså det med at afmærke siderne. Det er vigtigt, at man lige får det med. Der er så endnu en regel. Når du kører med din trailer uden for lygtetændingstiden, så er det nok bare at afmærke din last med en eller anden form for hvid klud, eller en hvid pose, eller et eller andet, så man bare kan se, at det er tydeligt afmærket. Det er noget helt andet, når du kommer inden for lygtetændingstiden. For så skal der lys på selve afmærkningen. Og bagud skal den være rød, og fremad skal den være hvid. Jeg har så i forbindelse med, at jeg skulle lave den her episode, modtaget et sjovt spørgsmål fra en af jer seere til Bilpodcasten. Og det var, behøver jeg BE-kørekort til en boogie-trailer? Og nej, du behøver ikke BE-kørekort til en boogie-trailer. En boogie-trailer, det betyder egentlig bare, at selve traileren den har fire hjul, altså to efter hinanden på hver side af traileren. Så har du en boogie-trailer. Men i mange tilfælde, der vil selve trailerens vægt være så høj, at du kan risikere, at du skal have et BE-kørekort. Det kommer i det her tilfælde an på din tilladte totalvægt, som du finder i registreringstesterne, men det kommer jeg ind på nu her. For hvordan er det nu med vægt og så det her BE-kørekort? Den største tilladte totalvægt for en trailer og en anhænger, som må føres med kategorien BE, er 3.500 kg. Den faktiske vægt må aldrig nogensinde overstige det, som bilen er godkendt til at trække. Inden på registreringstesten, der kan du se, om bilen er godkendt til at trække for eksempel 750 kg uden bremse og så 1500 kg med bremse. Det står oplyst derinde, så der finder du det. Inden på rådet for Sikker Trafiks hjemmeside, der kan du også bruge deres trailerberegner, som tager udgangspunkt i netop din bil. Og det gør den simpelthen, fordi at du taster registreringsnummeret ind på din bils nummerplade, og så går den ind i kørselsregisteret, og så finder den ud af helt præcis, hvad du må køre med. Men de tager selvfølgelig forbehold for, at der sker en fejl, eller hvis du nu for eksempel trykker forkert på din nummerplade, så får du jo nogle forkerte tal ud. Så kontroller det en ekstra gang, når du bruger deres trailerbejder. Nu kommer jeg ind på noget af det, som er meget vigtigt at forstå, og det er, hvis du kun har et kategori B-kørekort, altså ikke noget B+, eller BE-kørekort, så må du altid trække en trailer, der vejer op til 750 kg. Vel at mærke, hvis din bil er godkendt til at trække en trailer, der vejer herop til. Og det er det, du skal ind og se på registreringstesten. Det vil sige, at selvom din bil og trailer måske kommer op og vejer over 3.500 kg total, jamen hvis traileren kun vejer 750 kg, så må du altså gerne køre med det, med mindre du ryger helt op over 4.250 kg. Hvis trailerens totalvægt er over 750 kg, så skal du også ind og se på bilens tilladte totalvægt. Og i det tilfælde, der må bilens tilladte totalvægt og trailerens tilladte totalvægt lægges sammen og ikke overstige 3.500 kg. Hvis du så skal køre med et vogntog, altså bil og trailer, som har en totalvægt, der er over eller op til 4.250 kg, så skal du have det her såkaldte B-plus-kørekort. Så mangler vi bare lige den sidste kategori inden for kørekort i forhold til trailer, og det er et BE-kørekort. Og med et BE-kørekort, der må du køre med en samlet vægt på helt op til 7000 kg. Dog så må anhængerens vægt aldrig nogensinde overstige 3500 kg. Så kommer der så lige en enkelt krølle ved de her ting, som jeg lige har gennemgået, og det er der, at det også begynder at blive lidt kritisk. Hvis du har taget dit kørekort før den 1. maj 2009, men så må du i Danmark vælge den vægt, der står på bilens registreringsattest som trailerens største tilladte totalvægt, dog uden at overstige de her samlede 3.500 kg. Undtagelsen den kunne fx komme i spil, hvis du har en bil med en totalvægt på 2 tons, og den må trække 1.500 kg. Hvis du så har en trailer, der har en tilladt totalvægt på 2.000 kg, og du har taget dit kategori B kørekort efter den 1. maj 2009, så må du ikke køre med den kombination. Hvis du har taget det før, så må du godt køre med den kombination af trailer og bil, dog forudsat, at du ikke læser traileren til mere end de her 1.500 kg. Jeg håber, at du forstår det, og ellers så vil jeg prøve at måske lave lidt grafik i videoen, så hvis du kun lytter til bilpodcasten som podcast, så kunne det måske være en idé at så gå ind og se lige netop den her episode, på vores YouTube-kanal. Du skal også bare søge på Bilpodcasten der. Og hvad sker der så, hvis du kommer til at køre med overlæs på dine trailer? Og tro mig, det kan man altså relativt hurtigt komme til. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg bor i Jylland, men det, det kan altså lidt lade sig gøre at få overlæs i dine trailer. Der skal ikke ret meget i jord på sådan en, før du er op omkring den maksimale vægt. Det kan man godt blive overrasket over nogle, nogle gange. Og hvis traileren så er blevet lastet for meget i forhold til den faktiske totalvægt, så du overskrider det enten for trailer eller bil, så er bødesatsen 75 kroner per procent overvægt til føreren og eller 150 kroner per procent overvægt til brugeren eller ejeren. Og der kan jeg godt være i tvivl om, om det er brugeren eller ejeren af bilen eller af traileren. Så jeg håber måske, at der er nogen af jer, der lytter med eller ser med til bilpodcastens den her episode, som måske kunne tænke sig at komme med en kommentar i kommentarsporet, så vi kan blive klogere på det. Men den udstedte bøde vil så i det her tilfælde blive rundt op til nærmeste bløb, som er deligt med 500 kroner. Og hvis det ikke er første gang, at du kommer til at køre med overvægt, og du bliver snuppet i det, jamen så kommer der yderligere 300 kroner på per fortilfælde, altså per gang, du tidligere er blevet taget med at køre med overlæs. Og det kommer til at ske, inden at de runder op til det nærmeste beløb, der er deligt med 500 kroner. Så derfor så håber jeg virkelig ikke, at du risikerer det fremadrettet. Jeg håber virkelig, at den her episode den har været med til at gøre dig klogere på, hvad du skal være opmærksom på, når du skal ud og køre med trailer, uanset om det er elbil eller almindelig bil. Jamen så har jeg i hvert fald lige gennemgået reglerne her. Du kan jo altid spole tilbage i videoen og så se noget af det, du har været i tvivl om igen, hvis det gik lidt for hurtigt. Uanset hvad, så ønsker jeg dig en rigtig god dag, og jeg håber, at du går ind og abonnerer på bilpodcasten og fortæller dine venner og bekendte om os, fordi vi vil så gerne have nogle flere seere på YouTube-kanalen og lyttere ind på podcasten. Rigtig god dag derude, og kør forsigtigt.